Så der var et løg, det ved jeg ikke. Finder med bøfler med, der kan. Der er en sidste der. Hvis jeg klikker igen til døren. Den der pikkel. Den der pikkel, den kan så godt blive farlig. Der skal lige lagt noget under tungen. Nej, er du spist nu? Nu trækker du sådan. Nej. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det her. Alt det kloppes dask, men kom nu. Nu er det. Se. Så det godt der. Du må gerne tage et helt procesbillede. Stand her op. Nej. Tyk nu. Ej. Tyk det. Ej, nej, gør det. Tyk det. Tyk på bedre. Nej, Jesper. Tyk det. Nej. Hallo?